Jamen, tak for invitationen. Jeg har det jo fuldstændig, ligesom vi hørte før, at man tror, man siger ja til at komme til en intensiv afdelingstemadag, og så, ja. Så altså, I spørger nok jer selv, hvad laver en præst her, og nu hvor jeg så også har spottet, at der er to forhenværende formænd for etisk råd til stede, så spørger jeg også mig selv, hvad laver jeg her? Ja, lige nu har jeg det altså fuldstændig, som jeg forestiller mig, kvinder har det, når de skal føde børn. Man får ikke sagt nej i tide. Og så går der rigtig lang tid. Hvor det gror og gror og gror. Og så skal det ud under voldsomme vejer, bare for at finde ud af, at det var meget nemmere at have det derinde. Men jeg prøver. Jeg har været præst på Rigshospitalet. Nu har de lige lagt Glostrup og Rigshospitalet sammen så til et hospital, som samlet hedder Rigshospitalet. Så har jeg altså været der i 30 år. Jeg har været 27 år på Rigshospitalet, og synes, det var rigtig spændende. Og i gang imellem, så bliver jeg brugt til at gå med ind i forhold til familier. Ikke kun, når det handler om ældre, men jo også, når det nogle gange er børn. Det handler om at på intensive afdelinger at tale med familier i de sammenhænger. Det er noget af det, jeg kommer til at tale om. Og jeg kommer også til at, altså jeg tænker, jeg skal jo ikke komme her, I kender reglerne langt bedre end jeg, og de praktiske situationer omkring det, det er jo ikke mig, der heller står med ansvar og så videre. Men jeg vil komme meget ind på sproget i forbindelse med de her situationer, for jeg tror faktisk, der ligger rigtig, rigtig meget i sproget, som du også sagde, altså hvorfor kalder vi det for den vanskelige samtale? Jeg bliver så tit bedt om at komme ud og snakke med personale om den svære samtale eller den vanskelige samtale, og jeg nægter det. Fordi jeg siger, der ligger meget forførelse i sproget. Altså, jeg siger, jeg vil gerne komme og snakke med jer om den udfordrende samtale. Den bevægende samtale. Ikke? Fordi når vi siger, at en samtale er svær, noget, der er svært, det har ofte en løsning. Ikke? Altså, jeg synes, det er svært, når motoren i min bil ikke vil starte. Ikke? Og nogle gange så farer jeg ud, åbner fronthjelmen, kigger ned i motoren, så bliver det bare endnu mere svært. Og så går tænkningen i gang. Definer problem, led efter løsning, gør noget ved det. Find løsningen. Ikke? Der må være noget, der er rigtigt her. Og der bliver jeg nødt til at sige, at omkring de samtaler, der er det problematiske ved de samtaler, er, at de ikke handler om problemer. Det problematiske ved mange problemer er, at de handler om noget, der slet ikke er et problem. Det handler nogle gange om et vilkår. Ikke? Altså, den samtale, man skal ind til for at tale med en familie om, at der for eksempel skal slukkes for en respirator. Altså, der er jo så mange, der gerne vil til kursus i den svære samtale. Og så siger jeg, altså, det kursus, hvor man kan overbringe en ubehagelig besked til en familie, uden at de bliver bevæget, uden at de føler, at hele deres verden styrter sammen, det kursus findes ikke. Altså, man kunne også kalde det for den bevægende samtale. Fordi det er jo faktisk det, det handler om, at når I går ind i det rum med de familier, så handler det om, at I sætter en sorg i gang. Og det er egentlig det sproglige i det univers, jeg kommer til at snakke meget om. Jeg har lavet en plan. Nu må vi se, hvor meget af det vi når, fordi jeg tænker, med alt det, jeg egentlig gerne vil snakke om, så kan det godt være, at vi i virkeligheden allerede er lidt bagud, men det går stærkt. Først og fremmest så vil jeg gøre jer opmærksom på, at alt det, vi snakker om i dag, det er jo faktisk bagsiden af noget godt. Det er jo ikke fordi, I ikke kan noget, men det er fordi, I kan så meget, at det her problem opstår med etikken. Og det vil jeg lige helt ydmygt minde om, ved lige at komme med et lille eksempel omkring børnedødelighed. Da Rigshospitalet blev 250 år her for nogle år siden, så blev der lavet en undersøgelse, som faktisk er meget illustrativ til at sige noget om, hvor meget I kan. Jeg vil bare lige nævne et enkelt eksempel. Og så vil jeg lige nævne noget om dødsårsager i København i 1764, for der er en lille pointe i det. Og den pointe handler om, at dengang kunne man faktisk ikke rigtig noget. Og i dag, hvor en diagnose er et afsæt for en behandling, så betød diagnose dengang dødsmåde, for nu at sige det helt klart. Efter det, så vil jeg lige komme ind på lige at snakke noget om, fordi det her, det handler også, vi har jo været inde på ordet mange gange, altså, hvad er det egentlig, hvad er et menneske værd? Det er
det er jo også noget af det, i hver eneste gang, I er inde i det rum her, så handler der også noget om at snakke om, hvad er et menneskes værd? Ikke? Hvad betyder Oda på 95? Hvad er det? Så vi bliver lige nødt til at komme ind omkring det der, og så siger jeg, etik det er altid mødet i forhold til sundhedsvæsen, det vil altid være mødet med livets grundvilkår. Så vi snakker faktisk om døden, og vi taler om også, at når I er med inde i det rum, og skal være med til at træffe en beslutning, så er der altså ikke noget, der hedder, at det ikke handler om ansvar. Det handler om, at I har et ansvar. Vi har alle et ansvar, når vi er med inde omkring det der. Jeg kommer lige til at tage lidt, lige komme med et billede på det. Og så er det, jeg kommer i nærheden af det, som vi skal snakke om. Fordi hvad er det for noget, der skal til, for at vi træffer etiske beslutninger? Hvad er det? Hvad er kriterierne for det? Og hvordan går vi ind i det? Hvad er et dilemma? Fordi det her, alle de situationer, vi har hørt her, der er noget karakteristisk ved dilemmaet. Og hvad er det rigtige i forhold til et dilemma? Altså, og rent sprogligt kommer jeg også lige til at komme med nogle kommentarer omkring det. Lad mig bare sige det nu. Når det handler om et dilemma, så handler det ikke om at finde det rigtige eller det forkerte, men at finde det mindst ringe. Ikke? Og det er måske i virkeligheden det, man skal huske rent sprogligt. Der er ikke en enkelt løsning, så kaldte vi det jo ikke et dilemma. Så var det ikke et dilemma. Og vi mærker jo dilemmaerne ved, at der er flere muligheder, der er rigtige og gode i den sammenhæng. Det er bare lige en kort bemærkning. Og så er det, jeg siger, det jeg møder i hverdagen, det er sådan set, at i vores dage, der kræver døden en teambeslutning. Det er sat skarpt op, og det er sagt sådan provokatorisk for ligesom at lægge mærke til, prøve at understrege, hvad er det egentlig, der er gang i. Men der er altid et team i gang, og det vil jeg sætte noget sprog på, og ikke mindst, hvordan resonerer man forskelligt i teamet? Forskellige personalegrupper, de pårørende, siger nogle gange noget, der sådan, hvor jeg tænker, når jeg møder det igen og igen, så tænker jeg, det er sådan lidt standardagtigt. Hvad er det for nogle resonemanger, de har i situationen? Hvad får dem til at sige, nu må I kæmpe for lille far, eller nu må I sætte alt ind, der må der være mere, man kan gøre. Eller andre gange, så siger de noget i retning af, han eller hun har været så meget igennem, og man spørger sig selv, er det patienten, der har været meget igennem, eller er det de pårørende, der har været meget igennem? Det skal vi komme lidt ind på. Men ikke mindst, hvordan lærer sygeplejersker resonerer forskelligt i de her vanskelige beslutninger. Så det er det, der er min dagsorden. Lad os nu se, hvor meget af det, vi når. For lige at komme ind på det her med det bagsiden af noget godt. Da jeg startede på Rigshospitalet, så hang det her fotografi på min væg, og det er et lidt underligt fotografi, for der sidder en hel stribe af plejepersonale, jordmødre formodentlig, på den kongelige fødselsstiftelse omkring år 1900 med et spædbarn på deres arm. Og så sidder der en præst, og så er der en døbefond. Det er faktisk et fantastisk stykke kvindehistorie og Danmarks historie, som ikke så mange kender. Men på fødselsstiftelsen, der kunne kvinder henvende sig, så kunne de føde i dølsmål, som det hed i gamle dage, ikke? Hemmeligt, uden at man måtte spørge. Det var fyringsgrund for personalet, hvis de spurgte en kvinde, der fødte under den ordning, hvad hedder du? Det måtte man ikke spørge. Der var en, der måtte registrere det, og det var præsten, præstens kordegn. Han måtte registrere kvindens navn i en hemmelig protokol. Så ud for barnet, der blev der skrevet, når barnet var blevet født, så blev der skrevet på fødselsattesten, så blev der ud for morens navn, der blev skrevet et nummer. Det her, det er en uges høst af hemmeligfødte børn på den kongelige fødselsstiftelse omkring år 1900. De blev så afleveret til plejestiftelsen, og så blev de så senere bortadopteret og sendt ud i familier i det ganske land. Det var Frederik den 5., der lavede ordningen, fantastisk ordning, lavet i 1750. Det var dengang, hvor der var underskud af befolkning efter 30-årskrigen og pest osv. Og så var det jo en fin ordning, hvor hvis kvinderne tog livet af deres børn, hvad de gjorde nogle gange, hvis de var kommet i ulykke, som man kaldte det, ikke? Så i stedet for det, så siger han, man kan henvende sig og føde i dølsmål, så var der to mennesker, fordi hvis man fandt ud af, at en kvinde havde taget livet af sit barn, så blev hun også slået ihjel. Så man sparede to menneskeliv og fik sørget for en befolkningstilvækst og sørget for at undgå Guds straf over landet, som det hed i de gamle dage. Hvor mange af de børn overlevede? Anne Lykke, historiker, lavede en undersøgelse i forbindelse med Rigshospitalets 250 års. I 1797, der blev der født på den kongelige fødselsstiftelse 874 børn. Af dem blev 674 sat i pleje. Hvor mange af dem tror I overlevede, til de blev 5 år?
82. Kan I se en kæmpe dødelighed? Kæmpe dødelighed. Det år, som var rigtig slemt, der var det altså 87% op, og der var en epidemi, som gjorde, at det år var rigtig slemt. Men altså, bare lige for at sætte det i forhold til i vores dage, hvor mange overlever, hvor mange dør inden for deres det første leveår, det er under 0,5%. Under 0,5%. Ikke? Bare lige for, at vi har det med. Ikke? Jeg synes, når vi snakker i dag, så handler det altså om, det er bagsiden af noget godt. Man kan vanvittigt meget. Ikke? I kender alle de etiske problemer inden for neonatologien og så videre. Ikke? Men altså, også, jeg vil lige komme med det andet eksempel, som jeg sagde. Jeg fandt ved et tilfælde, så snublede jeg over en liste over dødsårsager fra 1764 i København. Det var der, hvor man begyndte at lave statistikker, og det er sådan begyndelsen på, at man begynder at overveje, hvad kan det være, folk de dør af, og så videre. Ikke? Og dengang, hver tredje måned, eller sådan noget, så havde man en opgørelse i det, der hedder Adresseavisen. Og der døde en del af de her sygdomme, som I kan jo genkende, I kan sætte diagnoser på dem i dag, ikke? Altså svindsot, det er formodentlig, der er meget kræft i det, ikke? Alderdom, det var bare 196, ikke? Det var dengang Henrik Wulff, han er læge og var en af dem, der interesserede sig meget for etik for år tilbage. Han fortalte, at da han som ung læge havde med en 95-årig kvinde, der døde 30 dage og bare svandt ind, og til sidst så døde hun, og hun havde været tilfreds, haft et fantastisk liv osv., så skulle han skrive dødsattesten, så skrev han mors naturalis på dødsattesten, så fortalte han, at den fik han tilbage, fordi det fandtes ikke. Der skulle en diagnose på, ikke? Men I kan selv se, hvad det her handler om af forskellige. I dengang betød diagnose faktisk dødsmåde, ikke? Hvordan dør man af alderdom, langsomt svinder ind på grund af alder? Svindsot, ikke, der man ligger og svinder ind i sengen. Brystsyge, det er jo, at man hoster og blod og alt det der hissifeber, I kan tænke, hvad det er. Ikke? Så står der to døde af hovedpine, en døde af hække, en døde af sovesyge, men der, hvor jeg virkelig stussede, det var, der stod, at en døde af ærgelse. Så tænker jeg, det havde han ikke fået lov til i dag. Og så tænker man jo også, hvad kan man dog ærge sig så meget over? Ikke? Er det konen og børnene, eller er det fejlslående investeringer, eller hvad det er? Ikke? Men jeg vil bare lige minde om, dengang der kunne man ingenting. Man kunne sidde ved siden af patienten, holde dem i hånden og lindre en lille bitte smule, men basalt set så kunne man ikke noget. Jeg skal bruge ham der med ærgelsen senere, men rent faktisk, så må jeg jo altså sige, i dag, der kan vi meget. Og det er jo baggrunden for, at vi er her i dag, det er faktisk, at I kan så meget, som I kan. Ikke? Hvad er i virkeligheden etikkens grundspørgsmål? Det er jo faktisk, hvad er et menneske værd? Ikke? Hvad er et menneske værd? Hvad koster, hvad accepterer, hvad koster et menneske, ikke? Altså hvis man kan godt se det der billede, ikke? Altså hvis man har sådan en åndssvag lille søster eller lillebror, og så kommer der en gammel dame og vil give 25 øre for ham, så er man villig til at sælge på det tidspunkt, ikke? Men når vi bliver voksne og resonerer over det, så kan vi godt se, at den går ikke. Der var et jordskælv i Assisi tilbage i 97. Og der har jeg set beskrivelse af, der var en italiensk journalist, hun kom til at sige noget i en reportage fra Assisi. For i Assisi, så ikke mindst den store kirke med Frans, der var et klokketårn, der faldt ned. Og faktisk så var der nogle mennesker, der var løbet ind i kirken for at redde nogle af de der kunstskatte, der var derinde. Og så da de prøver at løbe ud, så styrter tårnet ned, og så bliver der faktisk dræbt et par munke. Og så sagde hun sådan her: ved jordskælvet gik to munke, og kunstskatte er endnu større værdi tabt. Hun blev suspenderet i en periode. Ikke? Men hvad er et menneske værd? Hvad er et menneske værd? Det er jo faktisk det, I står med. I står hele tiden og skal lave de der
vurderinger i de situationer, hvor I skal, skal vi starte behandling, skal vi afslutte behandling? Og det er jo et problem, ikke? Og der er jo masser, tallene kører jo også rundt hos jer, ikke? Hvor mange respiratorer har vi osv. Selvfølgelig bliver man nødt til at prioritere, men hvad prioriterer vi ud fra hver? Den tidligere, han er jo lige død, er det en tidemand, endnu en formand for etisk råd. Han fortalte jo engang, at der var en bløder, der kostede, jeg tror det var 20 millioner. Det var dengang, hvor man ikke havde så billige produkter inden for det der område. Men hvert år så kostede han 20 millioner. Og så sagde amtet på det tidspunkt, så sagde amtet, det kan ikke være rimeligt, så meget er et menneske ikke værd. Ikke? Og da det kom op og frem og så videre, ikke, så sagde Sundhedsstyrelsen, jo, det er det. Værsgo at fortsætte behandlingen. 20 millioner, ikke? Det er jo ikke et spørgsmål om værdi. Selvom I kan blive nødt til at prioritere at finde ud af, hvem kan have mest gavn af en behandling og så videre, men altså, når det kommer til det enkelte menneske og værdi, så går den jo ikke. Vi kan godt høre det. Kant, han siger, det som har en pris, kan erstattes af noget andet. Ikke? Altså en dukke. Kan en dukke erstattes af en anden dukke? Ja, den lille pige vil nok lige sige, den aktuelle situation, det kan en dukke ikke, men vi ved jo godt, at en dukke kan erstattes af en anden dukke. Kan et barn erstattes af et andet barn? Nej. Det er fordi, en dukke kan ombyttes med noget af en anden, af den samme pris. Det, som er hævet over enhver pris, har værdighed. Og så er vi jo helt inde i en anden kategori. Et menneske er noget, vi omgår med værdighed, og det er jo hele tiden den vurdering, der er inde i billedet, når det handler om at afslutte, igangsætte en behandling, det er, at det her er værdigt. Og hvordan kan vi afgøre, om noget er værdigt? Det kan vi jo kun ud fra det enkelte menneskes forståelse, samtidig med vores generelle samfundsforståelse af, hvad er et værdigt liv. Så vi må hele tiden have de der ting i spil, og det ligger meget i sproget, ikke? Værdi, værdighed, det ligger så tæt på hinanden, men det kan, der siger den sådan her, ikke? Og alvoren i etikken er jo faktisk, at det altid er liv og død, der er på spil i forhold til sundhedsvæsen. Der kan være så mange andre ting også, men basalt set, og jeg synes jo sådan set, at Quiums fantastiske billede her virkelig sætter det på spidsen, ikke? Altså barnet i sin navlesnor, der hænger over et dødningehoved. Afstanden kan være utrolig kort og bare et klip. Og jeg vil bare sige, at nogle gange, så er I jo med til at skulle afgøre, om der skal klippes, om der ikke skal klippes, om hvad der skal ske. Og det er jeres ansvar. Jeg synes, der er en amerikansk filosof, der har sagt, at han er medicinsk filosof, han er lægeuddannet. Daniel Kaller, han siger, døden er en fjende, men ikke fjenden. Fjenden er derimod vores begrænsethed, vores uinviterede og ugengældte længsel efter mere, end vi har. Det er jeg faktisk meget enig med ham i. Der er jo mange, der siger, at det er egentlig ikke døden, jeg er bange for. Nej, det jeg er bange for, det er faktisk processen op til døden. Ikke? Det er det, at jeg ikke kan få. Jeg snakkede med en mand, der havde fået en meget alvorlig diagnose. Så sagde han, at det her var ikke en del af planen. Så sagde han, nej, hvad var det nu, planen var? Så sagde han, ja, sidste år gik min kone på efterløn, nu skulle jeg lige til at gå på pension, og så skulle vi rigtig til at leve livet. Ikke? Og så kommer den her sygdom ind og ødelægger det hele. Der står i en rapport, der hedder Fremtidens patient. Fremtidens patient er ikke så meget bange for skæbnen, som ærgerlig over at få ødelagt sine planer. Hvad er det, der er med i spil her? Det er, at i dag, der er den generation, der kommer ind på hospitalerne i dag, og som begynder at nærme sig den alder, hvor de her beslutninger bliver taget, de er jo faktisk rundt af 68. Det kan være, det er nogle helt andre patienter, I får i fremtiden, end I har haft indtil nu. Så det er med til at stille det på spidsen i dag. Jeg siger, det her citat af K.E. Løgstrup, det kender alle herinde, der er sygeplejersker, og også en del læger. Alle sygeplejersker bruger det her citat om, at du holder altid noget af det andet menneskes liv i din hånd. Det kan være lidt, det kan være meget, det kan være en stemning, du hæver eller sænker. Det kan være, man får til at visne, eller som man vækker, en lede, man uddyber eller hæver. Men det kan også være forfærdende meget, så det simpelthen står til den enkelte, om den andens liv lykkes eller ej. Altså, det bruger sygeplejerskerne normalt til at tale om vigtigheden af omsorgen. Jeg siger, at det her handler om vigtigheden af ansvaret. Det er din skyld, om
helt kort om din kones, ægtefælles, samlevers liv, humør her til morgen, blev et godt humør eller blev et dårligt humør? Altså jeg kan, ved jeg med usvigelig sikkerhed kan sige noget derhjemme, som banker min kones humør ned i kælderen, men jeg kan også ved festlige være lejlighed til, at det bliver til en god dag. Så lidt, sådan set, er i min hånd, men det kan jo også være, det ligger også i min hånd, om et andet menneskes liv lykkes eller ej. Det er faktisk, det handler om ansvar, det handler om skyld. I står hele tiden i de situationer, hvor ansvaret bliver sat på spidsen, og det er jo det, der er det, hvad skal vi sige, det voldsomme i jeres involvering i de beslutninger, der skal træffes, det er jo sådan set, at I har et ansvar, som handler om den sidste linje i det her. I kender ham, Niels Malmros. Han har jo lavet nogle fantastiske film, og en af dem handlede jo om farens involvering i 62-sagen. Ikke? Kan I huske det? Altså, hans far var jo den læge, som blev anklaget i 62-sagen, og så laver han den her film, hvor han jo prøver at nuancere det osv. Der er faktisk en fantastisk scene, som handler om det her med ansvar, skyld. Der er to scener, hvor man ser, at han står og opererer. I den ene scene, der kommer en 4-årig pige ind med en aneurisme, der er bristet, og så tør han ikke bruge togetræst, for han ved faktisk godt, at togetræst kan så en cancer i hendes hjerne. For hvis han bruger kontrastvæsken, så lader han være med at bruge det, og så finder han ikke blødningen, og så bløder barnet ned på bordet og dør. Så er der en anden scene, hvor en ung mand kommer ind i 20'erne, så vidt jeg husker. Og så bruger han togetræst, han finder blødningen, opererer og redder mandens liv. På vej ud, man skal virkelig lægge mærke til det, på vej ud af operationsstuen, så siger den gamle Malmros, satans også, satans også. Hvorfor det? Fordi han ved godt, at samtidig med, at han har reddet den unge mands liv, så har han også sået muligheden for en cancer. Og til sidst, så er det den unge mand, der faktisk vender tilbage og klager til Sundhedsstyrelsen over, at han faktisk har fået en hjernecancer, en cancer i hjernen. Og det er egentlig det der, jeg synes faktisk, at han siger det meget godt. Ansvar uden skyld eksisterer ikke. Skylden er ansvarets konsekvens, så enkelt er det. I er altid med i situationer omkring de her beslutninger, som faktisk handler om ansvar og skyld. Altså, og det er jo det, der gør det vigtigt og gør det vanskeligt og ubehageligt. Fordi det er faktisk ret meget, det handler om. Jeg synes, den der med satans også, det er jo faktisk virkeligheden i mange af de etisk vanskelige situationer, I står i. I kan gøre én ting, og det er jo også der, hvor vi taler om, at det er faktisk et dilemma, det handler om. Dilemmaet handler ikke om at gøre noget, der er rigtigt eller forkert. Hvis vi kalder det jo ikke et dilemma. Rent sprogligt, så et dilemma er præget af, at her er der ikke én ting, der er rigtigt at gøre. Jeg sidder så tit med forældre, hvor de har fået en besked om deres kommende barn, og skal de nu få foretaget en sen, provokeret abort, eller skal de fortsætte? Ikke? Og de sidder jo i den der situation, og det er jo et ægte dilemma. Der kan godt komme et barn ud af det, men hvad er det for et liv, det barn får? Og hvordan skal man så træffe beslutninger i de her dilemmasituationer? Og der siger jeg, at der er det vigtige, det er at sætte sig ind i alle fakta om sagen. Og det er jo det, I gør. I har jo lært, og det er der, hvor I er vant til at tænke naturvidenskabeligt, definere problem, lede efter løsning og gøre noget ved det. For I kan det, så skal I have alle informationer, og I sætter jer omkring konferencebordet, I søger i litteraturen, I går ud og henter ind i udlandet, hvis det er en kompleks situation osv. I sætter jer ind i alle fakta. Og så skal vi faktisk have en forestilling om, hvad er det gode liv? Hvad er værdigt? Hvad forstår vi ved et liv, der er værd at leve? Ikke? Der er jo så mange, der siger noget i retning af, jamen altså, er det her overhovedet værd det store navn af liv? Ikke? Altså, og så er det jo fordi, de har en forestilling om, hvad liv er. Ikke? Og nu, det kan være, at Peter Birkler kommer ind på det lidt senere, ikke? Men altså, etik handler jo faktisk om, er jo i sig selv en forestilling, at vi i vores samfund og i vores privatliv prøver at danne os et billede af, hvad er det gode liv. Og det er et element i det her. Og så til sidst, så er der sådan set ikke andet at gøre, end at skønne. Og det er det skøn, jeg siger,
der bliver man nødt til at se det som en teambeslutning, hvor alle forskellige resonemanger i teamet bør ses som en fordel og ikke som en og ikke som et som et et problem eller noget der er uønsket. Aristoteles, han har talt om, at det er ham, der taler om etik som i virkeligheden udtryk for det gode liv. Og altså, han siger, at etik, det udfoldede sig jo i et symposium. Ikke? Det var der, hvor man bedst kunne definere og snakke om, hvad det gode liv var. Og det demonstrerede han jo ved, hvad var et symposium på det tid? Hvad betyder symposium rent sprogligt? Det betyder drikkegilde, det er fuldstændig rigtigt, ikke? Drikkelag, sympineo, man sidder sammen og drikker, og fordyber sig i den gode samtale, man beruser sig i den gode samtale. Det var billedet af filosofferne, der sad der omkring søjlegangen, ikke? Og så fordybede de sig i den gode samling. Jeg ved ikke, hvordan det er blevet til sådan en kedelig forsamling som her. Altså, kunne I ikke se, hvis vi lå og slængede hen, og hvilken berigende samtale det kunne blive, hvis vi alle sammen berusede os både i vinen, og så sidder vi her og får kaffe. Nå, sådan er det. Men han mener jo faktisk, at vi alle sammen har en intuitiv erkendelse af, hvad det gode er. Og man kan sige, at dengang, det er jo der, hvor det altid er samfundsbestemt, ikke? Det er jo fordi, på det tidspunkt, der handlede det om, at mændene samledes og fordybede sig i den gode samtale, ikke? I dag er børn og kvinder jo involveret også. Slaver var heller ikke en del af det dengang, ikke? Altså, på den måde, så kan man sige, at det hele tiden, vi skal hele tiden holde den der diskussion i gang om, hvad er det gode liv, og I må se det her møde i dag som udtryk for et forsøg på hele tiden at blive ved med at definere, hvad er den gode samtale. Det voldsomme i vores tid, det er jo, at vi kan ende i nogle, hvad skal vi sige, imellem nogle under, som er ganske voldsomme. Jeg fandt et citat, som jeg bare blev nødt til at tage med, fordi jeg synes faktisk, at det er virkelig en, der er blevet sur på tiden, tænker jeg. Ikke? Det er en, der skriver om sygdom og kultur i den postmoderne tid. Ikke? Så siger han, konsekvenserne af den fortsatte moderne dekonstruktion af moralen har bragt os til den nuværende postmodernistiske blindgyde, hvor døende patienter er fanget mellem to under. En vildt voksende medicinsk teknologi og respiratorer, kirurgi og organtransplantation, som grænseløst kan holde kroppe i live, og et forståeligt, men rykkeløst krav for offentligheden om en lægeassisteret selvmord, som det eneste alternativ til en sådan unådig lægeassisteret lidelse. Ikke? Han har virkelig oplevet noget, der var ubehageligt, ikke? Tænker jeg. Men det er måske, jeg tænkte der er også det der i det, det er måske i virkeligheden det, vi lidt er, at hvad den eneste, altså at dem, der sådan virkelig ønsker aktiv dødshjælp, det er måske i virkeligheden, fordi de er bange for, hvad kan man dog havne i, ikke? Og så kan jeg selv bevare kontrollen ved at få taget mit liv. På den anden side, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, jeg skal haste lidt frem igennem det her. Men på den anden side, så er det jo, som jeg siger, det her etikken er bagsiden af det gode. Ikke? Altså, jeg kan ikke lade være med at tænke på, at da jeg startede på Rigshospitalet for 30 år siden, 27 år siden, og kom på neonatalafdelingen, der var der store, flotte børn, der var flødt til tiden osv. De havde slugt fostervand. Ikke? Og jeg døbte dem, og så en uge efter, 14 dage efter, så døde de, fordi de havde slugt fostervand og havde fået ødelagt lungerne. I dag, så de samme børn med teknologiens brug, ikke? Altså, så går der 5 dage eller 6 dage eller et eller andet, ikke? Så de børn, de kommer hjem, og de er fuldstændig fine og bliver reddet ved, at blodet er blevet kørt udenom lungerne i nogle dage, og så har lungerne kunne komme sig, og de har ingen skader og ingen skavanker. Det er jo ikke et dilemma eller et etisk problem, men det er virkelig fantastisk, hvad man kan i dag. Jeg bliver så bevæget over det, hver gang jeg tænker på det, ikke? Men det etiske spørgsmål, det er jo sådan set at finde ud af, hvor er grænsen, hvor er den gode, hvad er det gode liv med teknologien, og hvad er den destruktive anvendelse af det. Og det er jo faktisk det, vi diskuterer i dag. Ikke? Og så siger Peter Kemp, han har en rigtig god sætning, han siger, det at sige alt eller intet, det er etisk fejhed.
Ikke? At vi altid skal sætte hjertestarteren i gang. At vi altid skal stoppe behandlingen og sådan, ikke? Det, man skal passe på med altid aldrig, ikke? Altså, det dur i etikken, der er det et no-go, vil jeg sige, ikke? Etik er derimod at lade være med at opgive spørgsmålet, fordi svaret er vanskeligt. Gør man det, så opgiver man selve etikken, modet til at vælge mellem godt og ondt, som er selve modet til at leve. Jeg synes, Peter han løfter det virkelig op på det høje niveau, men det er faktisk det, der er. Det handler om modet til at ville gå ind i nogle situationer, tage ansvaret og være med i diskussionen og gå ind i det. Og jeg vil bare sige, at vi har i Danmark, der har vi en særlig tradition. Mange af de store etiske problemer, der i udlandet, der startede man bare. Ikke? Altså i Holland, når man snakker om eutanasi, det kom snigende. Ikke? Fordi man bare begyndte at praktisere det, og så bagefter har man måttet lave regler for det. Ikke? I Norge, hjertetransplantation startede, fordi en norsk læge havde været i USA. Og så kom han hjem, så lavede han den første transplantation, så meldte han det til Helsestyrelsen, eller hvad det hedder, i Norge, ikke? Altså, at han havde gjort det, og så lavede man regler for det. Vi har det generende i Danmark, at vi altid skal have en folkelig debat. Jeg ved godt, at det er meget generende, ikke mindst inden for sundhedsvæsenet, fordi der er så mange af jer, der gerne vil noget hurtigt. Vi var nogle af de sidste i Europa til at få et hjernedødskriterium, og det skyldes altså den folkelige debat. Jeg vil bare sige, at det er et gode, som vi måske så småt er ved at miste, men jeg synes, det er et gode, at vi har det fra den danske kultur, den danske tradition, Grundtvig, som taler om fællesskabet, Kierkegaard, som taler om den enkelte og vigtigheden af de to elementer. Jeg vil bare sige, den er generende, men den er vigtig, og den kommer til at bremse jer, og jeg håber, at I ser det som et gode, at vi bliver nødt til at have den folkelige debat. Tilbage til det her med, at døden kræver en teambeslutning. Det er lidt provokerende sagt, jeg ved det godt. Men jeg mener det, fordi tænk på ham, der døde af ærgelse. Som jeg sagde, man kunne ikke andet end sætte sig ned, og så kig på ham nærmest. Man kunne ikke gøre noget. I dag kan man en masse. Og for at gøre det klart, i dag kræver døden en teambeslutning. Og også, og jeg tror godt, at I alle sammen kender den her situation. Jeg har hørt i hvert fald tit om, Gud nåede at trøste det menneske, der dør før eller efter teamet har besluttet. Kender ikke det, I sidder på en intensiv afdeling, eller I har inde i jeres, og måske også med kollegaerne, afgjort det her menneske, det er døende, og så vil det ikke dø? Eller I mener, I har styr på det, og så lige pludselig så dør det menneske. Ikke? Og så siger jeg, giver det en skrue ekstra, og der hvor teamet ikke kan beslutte sig for, hvornår det rette tidspunkt for et menneske er at dø, der er fanden virkelig løs. Ikke? Og der sker der altså nogle gange det, at jeg tror, man skal se det som en teambeslutning, hvor der er mange forskellige medlemmer i det her team. Det handler ikke kun om læger og sygeplejersker, men ikke mindst de pårørende er også med. Der kan være valgnetværk. I dag så er det jo den nærmeste familie, er ikke altid dem, der ved mest om et menneske. Altså i dag taler vi om, at vi lever i valgnetværk. Det kan være mine kollegaer, mine venner fra sportsklubben eller hobby eller et eller andet, som i virkeligheden er de nærmeste, som ved mest om mig. Der kan være andre med indover, der kan være psykolog, der kan være økonomi, prioritering, der er samfundet, hvad det siger, der er reglerne osv., der kan en gang imellem være en præst med ind, og man håber jo sådan set, at patienten er i midten af teamet og har den største stemme, ikke? Og der hvor der ikke er en vågen patient, så må man jo sætte sig ind i, hvad var det, der var patientens ønske, så godt som man nu kan, ikke? Men jeg siger, at det her, det er sådan set lige billedet af, at det for mig at se, så er de vanskelige beslutninger, I har været så meget ind, alle sammen har været så meget ind om det vigtigheden af samtalen, og at se det her som et felt, hvor så meget som muligt skal tages med ind i den her samtale, og der er ikke nogen, der entydigt skal være dem, der bestemmer. Jeg vil gerne komme ind på et udtryk, som vi har ligget nær ved det på et tidspunkt. Jeg sidder nogle gange med nogle familier, jeg husker eksempler på nogen, der er oppe på en intensiv afdeling, der har skulle slukkes for en respirator eller afsluttes en behandling. Patienten er bevidstløs osv. Og så kan jeg huske familier, hvor der er en eller anden, der har sagt, vi kan da ikke spille vor herre. Og så får jeg myrekryb. Den der sætning giver mig myre. Udover, jeg ved, de ikke er vor herre, ikke? Men det der, at de siger den sætning,
så kan jeg høre, her er vi i en situation, hvor de føler, der er lagt for stort et ansvar over på dem. Det er præcis den der sætning, der trigger mig, og det er så tit, jeg hører den, ikke? Altså, jamen vi kan da ikke spille vor herre. Også forældre, der sidder der i den situation, hvor de skal tage stilling til, om de vil have aborteret sent i et forløb, have aborteret et foster på grund af nogle tilstande, der kan være hos barnet. Og hvorfor siger de det? Hvad er det hos dem, der giver anledning til det? Jeg vil jo sige, det der, vi var inde på før, at sætte sig ind i alle fakta, det er som reglen der. Det er ikke fordi, de ikke godt ved, hvad det gode liv er, men det er fordi, de ikke kan forstå, hvad er fakta her, og de kan ikke overskue det. Det er som reglen der, de går så jeg sender dem tit tilbage til lægen og siger, I må simpelthen skaffe jer mere information, og så til sidst så bliver I nødt til at skønne, ikke mellem, hvad der er rigtigt og forkert, men hvad der er mindst forkert i den her situation. Paternalisme ved vi godt er no-go, ikke? Det ved vi godt, at lægen bare er den, der bestemmer. Det går ikke, og det, i teamet er det helt utåligt, og det går ikke, og det er den gamle patriark og så videre, ikke? Men antipaternalisme er faktisk et udtryk. En gang imellem så trækker læger og sygeplejersker sig væk, og der hvor min erfaring siger, at de trækker sig væk, det er, når beslutningen om, hvornår det rigtige tidspunkt er at afslutte en behandling, når den er vanskelig, så bliver det hele lagt over til familien. Jeg siger det lidt groft. Jeg kender det fra omkring forældre og børn og så videre, hvor der i perioder lagde jeg mærke til, at der var nogle særlige sager, hvor, og det var simpelthen fordi personale var uenige om, hvad der var den rigtige behandling. Der var ikke fuldstændig konsensus, og så sad de tilbage og sagde, jamen vi føler det også, der skal spille vor herre. Ikke? Hvad er resultatet af det? Et sindssygt godt udtryk, som jeg synes, hvis I går hjem med noget i dag fra det, jeg skulle have sagt, så vil jeg godt bede jer om at huske det her udtryk. Autonom ensomhed. Det er et udtryk, jeg har læst i en rapport, som handler om patientens møde med sundhedsvæsenet. Det er en situation, hvor en patient, en pårørende, gives retten til at vælge, men mangler viden og støtte til at træffe beslutningen. Jeg føler faktisk en gang imellem, at jeg møder familier, som står i den situation. Det er en standard, bemærkning, jeg hører ind imellem. Vi kan da ikke spille vor herre. Og den anden, den modsatte, det er, at hun har været nok igennem. Det er ofte deres egen lidelse, det handler om. Og der vil jeg sige, der er jo stor forskel på pårørende. Og tit er der også uenighed imellem dem. Det er ikke noget, jeg har eksploreret meget i, men jeg fandt for nogle år siden i mandag morgen, når Innovationsrådet havde lavet en rapport, hvor de prøvede at beskrive patienter som forskelligartet, fordi tit så ser vi jo patienter som rimelig, eller pårørende og patienter som rimelig ens. Og der synes jeg bare, at de gav et meget godt billede af, at de udnævnte nogen til de passive, nogen til de søgende, og nogen til de involverede, og jeg synes faktisk, det var meget godt. Altså de passive patienter, det gælder så også pårørende, det er de 33% af befolkningen, og det er dem, som angiver, at de stort set ikke søger information om behandlingsmuligheder og lader læge eller behandler afgøre, hvilken behandling, der er bedst og løser et problem. Altså, det er jo, man kan sige, nogen ser dem nok som de nemme, ikke? Altså, det er dem, der siger, men jamen, hvis du siger sådan, så er det sådan, vi gør, ikke? Og det er jo relativt enkelt, kan man sige, ikke? De søgende, de udgør 38% af befolkningen. Det er dem, der angiver, at de selv søger information om behandlingsmulighederne, men de lader læge og behandler afgøre, hvilken behandling, der bedst løser deres problem, ikke? Og så er der de involverede. De udgør 29% af befolkningen. Det er dem, der selv søger information og stiller krav om, at de vil med i behandlingsforløbet og i tilrettelæggelsen. Og så skriver de, der vil komme flere involverede brugere i fremtiden. Og det tror jeg er fuldstændig rigtigt. Ikke? Altså, den generation, der er på vej ind på afdelingerne, det er mig og min alder. Vi er runden af 68. Altså, vi vil selv bestemme. Vi vil involveres. Vi vil tage med på ansvar. I samtalen på en helt anden måde end tidligere. Det her med, at jeg oplever jo nogle gange, at der er forskellige i teamet, som resonerer forskelligt. Og jeg synes, det er lidt interessant. Og jeg kan ikke lade være med at tænke,
at noget af det, som er karakteristisk, jeg har sådan et par eksempler, der står sådan standardeksempler, og det er jo efterhånden er det en del år siden, og sådan er virkeligheden jo heldigvis ikke mere på danske hospitaler og intensivafdelinger, men jeg husker en sygeplejerske, fordi nogle gange så danner man sig jo sådan billeder af hinanden som faggrupper. Sygeplejersker danner sig billeder af lægerne, og læger danner sig billeder af sygeplejerskerne osv. Så gik jeg ned ad gangen på Rigshospitalet mange, mange år siden med en sygeplejerske, og så siger hun, ja, lægerne, de kan jo fandme ikke få fingrene ud, før de får dem i klemme i kistelåget. Det var egentlig et meget godt eksempel på, hvordan hun sådan så ret generelt, hun resonerede lægerne, de overbehandler. Ikke? Og det, der er en lille sådan, vi har også været, der var en af jer, der sagde en lille ting, som kunne sådan, at der er lidt standardagtigt i nogle af de der resonemanger, man har, ikke? Og man ser det problematisk, de bliver ved med, at de kan jo ikke give slip og så videre. Ikke? En anden gang gik jeg ned af den samme afdeling, så går jeg ned ad gangen med en overlæge, og så siger han, ja, sygeplejersken, de er jo meget søde, men de har jo aldrig rigtig forstået, hvad det handler om. Ikke? Sådan, det er de der, det er mange år siden, ikke? Og sådan taler man overhovedet ikke mere, slet ikke, vel, I kender det. Men en, der hedder Astrid Nordberg, som er en svensk sygeplejeprofessor, hun har faktisk lavet nogle undersøgelser på intensivafdelinger og i det hele taget omkring et etisk vanskelige beslutninger på hospitaler. Og der siger hun, at der er lidt karakter af, at der er forskellige måder at se på etikken på i forskellige faggrupper. Så siger hun, at omsorgsetik er ofte noget, som præger eller finder rod, finder sprog hos sygeplejersker, hos kvinder, som tænker narrativt, mens retfærdighedsetik ofte finder rum hos læger og hos mænd, som tænker, at man er mere principstyret. Det er jo ikke, altså, jeg kommer til at karikere det her, sådan er virkeligheden ikke, og I skal måske lade være med at tænke så meget faggruppe, men forskellige personer resonerer forskelligt ud fra deres baggrund og deres måde at tænke på. Og det er egentlig det, jeg vil ind på, at noget af det typiske, hun viser i sin undersøgelse, det er, at de steder, hvor hun har undersøgt, der var der en vis tendens til, at når sygeplejersker argumenterede ind i en etisk vanskelig situation, så argumenterede de ud handlingsetisk og omsorgsetisk ud fra et helhedssyn. Det er jo os, der står, har hele familien, har hele situationen. Det er os, der står hele tiden og kigger over hele situationen og ser på samlet set, om det her er noget, vi regner med, kommer til at gå godt eller skidt. De taler ud fra erfaring. Ikke? De taler om, hvor mange patienter, de har stået ved siden af, at dagevis, og så ender det alligevel skidt. Det er min erfaring, de bruger som argument ind i en etisk diskussion. Og så taler de ud om, at det er os, der står tæt på familien. Vi ved, hvad patient og familie tænker og føler, og hvad deres værdier er i den her sammenhæng. Og så siger Astrid Nordberg, at de er generelt set ret negative med hensyn til at tro, at patienten kan overleve en given situation i sådan en etisk vanskelig situation. Der er en tendens til det. Det er meget sjovt, hun siger det, ikke? Så stiller hun op. Sygeplejersker er selvfølgelig forskellige, og har, men altså generelt set, så er det, hun finder ud af for nogle år siden, ikke? Læger, siger hun, resonerer tilsvarende anderledes. Og igen, læger bliver alt for rigide. Det er et begreb, for læger er jo også forskellige osv. Argumenterer handlingsetisk og lægger vægt på videnskab. Ikke? Jamen, vi ved, at sådan og sådan. Ikke? Og de lægger også vægt på nødvendighed. Jamen altså, vi skal jo, og reglerne siger. Juraen siger. Ikke? Og det perspektiv, de som reglen har med og skal have med, for i sidste ende er det jo lægerne, der netop står med ansvaret, og derfor så bliver de nødt til det. Der er bare ikke nogen. Og så argumenterer de ud fra distance. Det er vigtigt, at vi trækker os væk. Det er jo billedet af konferencen, hvor vi sætter os ind i et rum ved siden af, så sætter vi os sammen. Vi holder distance, så vi ikke bliver fedtet ind i alle følelserne. Ikke? Vi skal have den der afstand til situationen. Ikke? Og så er de som regel ret optimistiske med hensyn til at tro på patientens mulighed for at overleve. Det her er bare nogle af stemmerne
i teamet, og jeg siger, lad nu være med at tænke på, at det er lærer og sygeplejersk, for det behøver slet ikke at være sådan, selvom det er lidt karikeret nogle gange alligevel er sådan. Og så lad være med at tænke på enkelt faggrupper som sådan, men se det hos forskellige i teamet. Jeg tænker, nogle af de pårørende, de står jo også og har deres stemme ind i det. Forleden dag, der stod jeg op på en intensivafdeling, og så siger en ganske ung kvinde, så siger hun, I skal kæmpe for min mor. Jeg vil ikke have, at de slukker. De må ikke. Og jeg har været imod den her behandling hele tiden, og de skulle ikke have begyndt at operere, og jeg kan ikke leve uden min mor, og jeg vil have, at de kører videre. Og lægen stod der fuldstændig lammet af hendes voldsomhed, fordi han vidste, at det ville ikke gå, og de blev nødt til at stoppe og standse behandlingen på et tidspunkt. Der er jo mange af de der ting, hvor jeg tænker, den stemme, der bliver sagt ind i det der teambeslutning, at der skal man også høre, hvad de siger. Det var ikke et diskussionsoplæg om behandling. Det jeg gjorde, det var, at jeg sagde, hold dig op. Jeg kan simpelthen mærke, hvor stor din kærlighed er til din mor. Hvor er hun heldig, at hun har en datter, der holder så meget af hende, at hun vil kæmpe så hårdt. Så begyndte hun at græde, og så lige pludselig fik vi skiftet perspektivet. Ikke? Altså, fordi det jo handlede om, at jeg kan ikke leve uden min mor. Det handlede om sorgen mere end det handlede om. Hun vidste godt, hvad virkeligheden var. Men så længe det blev taget som et diskussionsoplæg, hvor man følte, at man skulle have hende til at forstå, hvorfor, så blev hun mere rigid, fordi man hørte ikke, hvad hun sagde. Forstår I, hvad jeg mener med det? Altså, det vigtige, det var sådan set at konvertere det der, ikke? Nu skal I kæmpe for min far og min mor. Jeg tænker meget tit, så er det min rolle at gå ind og finde ud af, hvad er årsagen til, at de skal kæmpe så hårdt for den. Kunne I ikke forestille mig, hvis hun havde sagt, ved I hvad, sluk I bare, fordi herregud, det er jo kun min mor. Ikke? Sorg er kærlighedens pris, og det er måske i virkeligheden det, vi sætter i gang. I kan ikke være med til at sætte sådan noget i gang i teamet, uden at I også sætter forskellige bevægelser i gang i teamet, netop om, som hos de pårørende ikke mindst ofte handler om, tab af kærlighed. Ikke? Altså, tab af kærlighedens genstand, og jeg tror, det er meget det, I skal have med. Skal I se, jeg tror. Ja, det er slut lige straks. Astrid Nordberg siger, at der på de afdelinger, hun har undersøgt, hvor man anser det, at man har forskellige perspektiver som et gode, og man resonerer forskelligt og forstår at inddrage det i den fælles samtale, at der vurderer man også de etiske beslutninger bedre end der, hvor man ser det som noget skidt, at læger har en og sygeplejersker en anden, og man kan ikke få familien til at rette ind osv. Altså, så det er, og jeg tænker, man skal have en overordnet fælles fortælling de forskellige grupper i teamet imellem, og det er en sætning, jeg også tit siger til de pårørende, jamen, vi ved jo godt, at vi skal kæmpe for livet, men vi skal også nogle gange begrænse lidelse. Og hvor er vi her? Og så når vi får den snak, så er det jo præcis også det, de siger, jamen, det kan godt være, at vi skal begrænse fars eller mors lidelse, for det er ikke værdigt længere. Lad mig slutte med den her sætning af Peter Kemp, som burde stå over, der er så mange skilte, der kunne stå over hospitalet og over indgangen, ikke? Men det her er en, som jeg synes er sindssygt vigtig, ikke? Sådan som man betragter mennesket, sådan behandler man det. Vi kan faktisk ikke behandle mennesker bedre, end vi har menneskesyn til. Den måde, vi kigger på mennesket, sådan vil vi behandle det. Og så vender han den om, og så siger han, sådan som man behandler mennesket, sådan betragter man det. Der kan man jo en gang imellem blive lidt klam, tænker jeg. Og med alle de nedskæringer, der er, så kan man blive endnu mere klam. Men det må vi snakke om. Det kan vi fortsætte den samtale en anden dag. Jeg slutter her og siger tak for opmærksomheden. Tusind tak, Christian. Jeg har på fornemmelsen, at hvis ikke jeg stoppede dig, så kunne du sagtens blive ved et stykke tid endnu. Det er spændende, det er godt. Er der her på faldrebet lige halvanden minut tid til nogle store etiske spørgsmål til Christian, eller nogle små kommentarer? Ja, det lader ikke være tilfældet. Du har sagt alt, hvad der er at sige om dit emne, Christian.
Ja, men tak til Christian.